Hvis nu vi gerne vil have vores hund til ikke at hoppe op af os, hvis vi nu gerne vil have vores hund til at sidde pænt foran os, når det er, at den kommer hen til os, hvordan gør vi så lige det? Og det er det, den her video den kommer til at handle om. Nu skal I bare se her. Nu bider hun lidt i den der, og det ønsker vi jo ikke. Nu stoppede hun så igen, ellers så ville jeg faktisk klikke hende. Og det ville jeg gøre sådan her. Ned i knæ. Han godbid. Kan I se? Jeg giver hende den ikke. Den er der bare. Og så fysiologisk, så tager jeg den faktisk op over hendes hoved. Sådan så hovedet kommer op sådan her. Og så kan det betale sig, fordi så fysiologisk er de kommet til at sætte sig ned. Vi kan prøve at se, om vi kan gøre det igen. Jeg går det herover. Ned på knæ. Hunden går efter. Jeg tager godbiden op i næsen. Og nu sidder hun så bare tæt på mig. Så sidder hun der. Kan se, jeg har godbiden stadigvæk. Sådan der. Det kan betale sig. Så har jeg en til. Og husk, det skal være små godbider. Til når hun er færdig, for hun ikke rejser sig og skrider. Og siger, at det var det, jeg skrider igen. For det gør de også i starten, hvis ikke at man gør det på den her måde. Det skal altså kunne betale sig. Og komme hen til os. Gå hen til os lige så stille og roligt. Sæt sig ned. Få en godbid. Blive pettet og lave alle mulige andre ting. Fordi det, vi skal se i de næste videoer, det er, hvordan etablerer vi target og alle de andre ting. Ikke? Men lige nu, der skal hun bare, jeg flytter mig fra hende igen, fordi det er en øvelse det her. Jeg flytter mig fra hende igen, sætter mig ned på knæ, gør nøjagtigt det samme, går lidt baglæns, har godbiden, op i luften med den, altså ikke langt op i luften, som helt ned i snortkassen, ikke? Altså helt ned som, ej, den vil jeg gerne have, fint. Og så får hun den. Det er, kommer I til at gøre resten af livet med jeres hund. Det er ikke, at I skal bruge godbiden resten af livet, men det er sådan her, vi etablerer det. Lige så stille og roligt, så siger hun, der er mange nede i den der. Ikke? Igen, det kan betale sig, hun får den der. Vi kan også kæle lidt, lige være her. Og det er sådan her, vi laver roen. Det er sådan her, vi starter med at etablere ro. Gå væk fra hende. Ned på knæ. Lige vise godbiden. Ned og sidde. Og så bare få. Prøv at høre. Det er det første, vi skal gøre. Kan du ikke, fordi du har en for vild valp, sætte dig ned i knæ, så gør du det bare heropfra, i stedet for. Altså, stå oppe. Men det betyder, at du skal bøje dig ned med godbiden. Du sætter kameraet så også ned. Det er jo lidt sammenvirkning som det her. Hjemme hos jer er der jo ikke et kamera, så I skal gøre det her alene. Jeg viser hende lige, jeg går hen til hende. Viser hende godbiden, så jeg egentlig får trukket hende med. Med godbiden. Jeg står op. Gør det samme. Sådan der. Altså, og det er, hvis jeres hund hopper op af jer. Ikke? Og det laver vi også en video om. Hvis hunden så hopper op. Hvordan ser det ud? Jeg kan godt se, det er jo ikke noget, der sidder fast i hende og etableret. Det er bare, okay, kom hen til mig. Og så sæt dig ned. Og den tålmodighed, den skal vi jo have mere og mere ind i hunden. At den siger, nej, nu bliver jeg siddende. Jeg tager hende igen. Godbiden hen. Lukker hende lidt hen. Sidder. Sådan der. Prøv at høre. Det kan I gøre alle mulige steder. I kan sidde ned på knæ sådan her. I kan stå op og gøre det. I kan sidde på en stol og gøre det. Alt efter, hvad I synes, der er behageligt, og hvordan det lykkes for jer. Ikke? Så det her, det skal kunne betale sig. Kan I se, der gør hun det næsten af sig selv. Ikke? Men vendt hun så om, så sidder hun der, og så samtidig, så gør jeg sådan her. Sidder og kæler hende på brystkassen. For det skal kunne betale sig bare at sidde her sammen med mor eller far. Eller storebror, storesøster, du ved. Det er sådan, det er. Så det er sådan, vi starter med at etablere roen. Så god fornøjelse til jer andre. Så træner jeg lidt videre med hende. Kom skat.